Det er Christian. Hej. Ja, jeg er her nu. Jeg landede i morges. Hva? I bad? Ja, jeg har barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Så jeg har barberet mig ude i lufthavnen, hvis du gerne vil vide det. Ja, jeg har det godt. Lige nu går jeg og kigger på markerne. Mit fædreland. Det er sgu smukt. Jeg får helt lyst til at flytte hjem igen, men det får nok sine problemer. Jeg siger, det får nok sine problemer nu. Ja, men jeg skal nok klare det. Ja, det bliver vel chokerende. Hvad? Du falder ud? Okay, hej. Det var sgu da min bror, mand. Det var sgu da min storebror. Hvorfor helvede siger du ikke noget, mand? Hva? Som om jeg så ham. Nå, altså. Du må ordne alting selv her, mand. Hvad fanden, Christian, mand, hva? Det har kæft, mand. Har du set det, Kasper? Han har kræftet mig gået hele vejen fra Paris, du, bror, mand. Nej, jeg er bare gået fra stationen af. Hej, hold kæft, mand. Hej. Jeg nakker, nu har jeg dig, hva? Hip, hip, mand. Jeg knipper dig kraftigt, mand. Hold kæft. Du er lystig, mand. Ej, det var kraftigt mig længe siden, hva? Er du sindssyg, mand? Hvordan går det? Hvordan, jeg giver dig sgu lige lift. Så hop lige ud med jer, unger. Jeg giver lige Christian lift. Vi har sagtens været der, altså. Ja, kom ud med dig, Kasper. Kom nu med det. Ja, kom nu. Ikke? Kom så. Ja, så. Sæt dig foran. Jeg går bare det sidste. Ej, hold da kæft. Vi skal sgu have en snak. Vil du have, vi skal gå hele vejen? Hvad er der, mand? Fanden tror du? Vil du have, vi skal gå hele vejen, mand? Hold da kæft. Hvor er min bror, mand? Nu må du æde med mig og holde op. Kom nu selv. Må du tage hjem, mand? Ja, mand. Hold din kæft. Slap nu af, mand. Hey. Far kommet? Ikke nu. Hallo?